Anvendt filosofi, det er en meget bred uddannelse, hvor man også bliver altså præsenteret for mange forskellige praksisområder. Og det, som der er det gennemgående, den gennemgående kompetence, det er den refleksion, man får igennem teorierne og den måde at så tænke filosofi på. Men det er også meget kritik af den virkelige virkelighed. Mit navn er Freja Gabrielsson. Jeg er 23 år og læser anvendt filosofi på 6. semester på Aalborg Universitet. Det, som jeg synes, der er noget af det særlige ved anvendt filosofi, det er den bredde og den dybde, det har. Fordi det er en bacheloruddannelse, men man bliver præsenteret for så mange forskellige aspekter, både metafysik, bæredygtighed, sundhed, organisationer, som der bare giver en virkelig en bred vifte og forståelse af den virkelighed og den verden, som vi lever i, og hvordan det er, man lærer sig at anskue og reflektere over de ting, der sker i virkeligheden. På anvendt filosofi, der skriver vi ofte projekter, og her på mit afsluttende bachelorprojekt, der har jeg et samarbejde sammen med Gabriel, hvor jeg skal ud og lave nogle interviews i et team for at se, om medarbejderne føler sig anerkendt på trods af forskellige uddannelseskompetencer og alder. Jeg synes, at anvendt filosofi har en rigtig god studieform. Vi arbejder nemlig med PBL-modellen, problembaseret læring, hvilket vil sige, at hvert projekt og hver opgave, vi laver, der har vi et problem, som skal løses i virkeligheden.